kom så lang vej fra den ghetto. Jeg kom så lang vej fra den ghetto. Jeg kom så lang vej fra den ghetto. Altid der var jeg bomba klar. For bap man har vi en af de billen. Min bror det gør en spalle, men jeg kan du følge den. Min bror det gør en spalle, men jeg kan du følge den. Hvad sagde jeg, Chaval, vel? Alt er vel, Daniel. Hvordan har du det? Stille og roligt. Er du klar til i dag? Jeg er så klar. Vi har jo endnu en speciel gæst i dag. Jeg er virkelig speciel gæst. Vi har vi har skuespilleren. Instruktøren. Fødselsterapeuten. Oh yeah. Forfatteren. Og aktivisten Mathilde Nordhøj. Okay. Velkommen til. Velkommen til, Mathilde. Mange tak. Hold kæft, mand. Du fandt alle mine titler? Selvfølgelig, mand. Det er mit arbejde. Ja. Nå, ja. Men Mathilde, det som jeg plejer at spørge folk om, ja. Det er, vi ved godt, hvem du er. Mm. Der er måske nogen derude, som godt kan genkende dig. Mm. Men til dem, der ikke ved, hvem Mathilde er, hvem er du? Jamen, så bliver det også sådan, altså, hvad har man egentlig lyst til at fortælle? Ikke? Fordi at du ved, hvis jeg møder et menneske, jeg er sådan en, jeg kan ikke så godt lide sådan noget, du ved, small talk. Nå, det er nok en kedelig vejr i dag. Ja, det var godt, altså, du ved. Hvorfor er det bare, fordi det er meningsløst, eller? Ja, og det er også sådan lidt, hvem er du? Altså? Ja. Mm. Så hvis jeg møder et nyt menneske, hvis vi nu skal lege, at jeg møder jeres lyttere, så tror jeg, så vil jeg måske fortælle om sådan, lidt mere sådan, altså ikke så meget, du ved, jeg er skuespiller, jeg er født i 83, men mere sådan, når man, jamen så for, hvordan fanden starter man? Jeg tror, du kan jo så meget, så det kommer på, hvad det er. Jeg tror, jeg er et nysgerrigt menneske, som sætter empati og interesse for andre rigtig højt. Okay. Det tror jeg. Okay. Hvis vi skal sådan gå ned og dig deep-agtigt. Ja, så det er det fødselsterapeut kommer fra, eller hvor kommer den interesse fra? Okay. Jamen, den kommer af flere forskellige ting. Okay. Den kommer for det, altså sådan helt lavpraktisk, hvis vi lige skal være sådan lidt lavpraktisk. Ja. Så kommer den, fordi at som skuespiller er vi freelancer. Ja. 95% af os. Og når man er freelancer, så går man hele tiden og tænker, hvad fuck er min næste job? Og når man har sit job, så er man sådan, hvornår fuck er jeg fri? Ja. Men, og så, film- og teaterbranchen har både for os, der står foran kameraet og på scenen, og også dem, der står bag kameraet og på bagscenen, været sindssygt hårdt ramt af corona og stadig. Okay. Og så sidste år var der en streaming-konflikt, altså sådan en stor konflikt inden for vores fag, som så har været rigtig hård for film og tv. Så vi er alle sammen sådan endnu mere, hvad mit næste job, end vi plejer at være. Og så tænkte jeg, det gider jeg ikke at finde mig i. Jeg kan så meget andet. Og så jeg er selv mor til en pige på 5, og synes, det var den sindssygste transformation oplevelse. Hvad gør man som fysioterapeut? Ja, fordi for mig så lyder det jo som, at du siger, at du er fysioterapeut. Ja. Så da jeg fandt ud af, at du er fysioterapeut, så var jeg sådan, okay, men hvad er det for noget? Jamen, det er faktisk, altså, det er også et nyt ord, hvis man kan sige det, fordi det hedder egentlig doula, som er sådan, det lugter lidt af hippie og doula? Urte. Ja, det er sådan et gammelt ord, som er fødselshjælperen. Og det lugter lidt for meget urtete, synes jeg. kender I det? Jeg tænker tegnefilm, så jeg ser sådan en, der står sådan, ja, bare træk vejret, bare pres. Altså, kvinder vil kunne holde. Yeah. Men hvad gør du så? Men en fødselsterapeut, det er sådan, hun er ikke jordmor, så hun er, du ved, hvis det at føde var en flyrejse, så ville jordmoren være piloten, og fødselshjælperen eller fødselsterapeuten ville være stewardessen. Okay. Der hele tiden sørger for, hvordan har den fødende det. Mm. Og det at føde, det er jo den sindssygste rejse. Altså, så det er både det der med at forberede kvinden og hendes partner til det nye liv, også hvis det er en andengangsfødende eller flergangsfødende, men så også efterfødselssamtaler. Jeg kommer personligt ikke til at være med til fødsler i et godt stykke tid, fordi jeg kan ikke være på kald, som det hedder, hvor at jeg bare sådan er tilgængelig i 5 uger. Yeah. Og så sådan til min 5-årige, jeg skal lige ringe til din far, for jeg skal føde, det ved jeg ikke om bare 12 timer eller 56, så vi ses. Og så plus mit freelance job, mit rigtige skuespillerjob. Så det kommer først til at være om mange år, men jeg vil rigtig gerne lave det der med fødselsforberedende og efterfødselssamtale. Men nu starter vi det her med under corona og alt det her, med det var svært at få job. Hvad gjorde man så? Altså,
Det gør man i den branche. Var det bare umuligt, eller? Ja, det var det jo. Okay. Altså, men jeg tror, at de fleste... Altså, jeg tror ikke, jeg kender en kollega høj som lav, som ikke er begyndt at skrive manuskripter. Okay. Eller bøger. Okay. Jeg har også set, du har skrevet bøger for jer. Ja, jeg har skrevet en novelle. Er det rigtigt? Ja. Okay. Jeg har skrevet en erotisk novelle. Det er så cheesy. Men det var en fed opgave, fordi det var sådan... Jeg har gerne ville være forfatter i lang tid, men jeg bliver sådan lidt bange for den der hvide side og den der... Ja. Men det er godt, du kom ind på det. Fordi mig og Asha, vi vil også gerne skrive bøger frem. Kan du ikke give os nogle tips og nogle... Jeg tror, så skal I... Måske skulle I i virkeligheden lave sådan en altså sådan give hinanden opgaver og deadlines. Fordi det, jeg fandt ud af, det var det der med at arbejde under deadline. Det virkede godt for mig. Okay. Fordi når jeg selv skal sidde, så bliver sådan... Jeg skal også tjekke mails. Eller sådan, så bliver der noget andet, der faktisk er vigtigere. Så hvis man kan lave nogle deadlines... Okay. Så er det godt. Okay. Okay. Ja, det tror jeg nøglen. Og det er du glad for, at du tog tid ud for at skrive din egen novelle? Ja. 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 Okay. Og så er den heldigvis anonym, så man ved ikke, hvem der skrevet, okay. Men nu har jeg set, at du har været med i nogle store serier, film, forestillinger. Ja. Og så kom jeg til at tænke på en skuespiller. Hvad er din drømmekast, Carsten? Hvis du skulle vælge en film eller en serie, du kunne være med i, hvad vil det så være? Det er svært, altså, der er jo virkelig mange ikke... rigtig gode serier, som er stoppet nu, så det er svært. Men altså, det starter jo helt tilbage, da jeg var teenager, altså at være med i X-Files, det ville jo have været det sejste. X-Files, okay. Ja, jeg var kæmpe X-Files-fan, ikke? Og... Jeg har også set at udtale noget med Ringnes Herre engang, det er jo to... har du ikke gjort det? Ej, jamen jeg var kæmpe Ringnes Herre. Ikke Harry Potter? Ej, han er kæmpe Harry Potter-fan, ja. Ja, selvfølgelig. Jeg har ikke sige, til dig, Harry Potter-fan. Vil du godt lide Ringnes Herre, men ikke Harry Potter? Det giver jo, jeg kan mening. Godt lide Harry Potter, men jeg ved ikke, der er bare sådan en dybfølt kærlighed til Gandalf. Ej, det er no-go for mig. Det kan jeg ikke. Ej. Nej, men altså, jeg har også meget kærlighed til Harry. Okay, Harry, så er det fint. Vi gik i går på set, vi var på en kortfilm i går, der gik vi hele tiden og sagde, Harry Potter! Okay. Jeg ved ikke, hvorfor. Det var okay, sådan men, en Men fortæl dig, hvad gik det ud på? Det var noget action måske, hvad kan du sige? Jo. Hvordan var det? Det var en helt anden branche, eller man siger, en helt anden genre. Det var faktisk lidt en drømmegenre, fordi det er så sindssygt. Altså. Jamen, det er jo et projekt, som jeg ikke rigtig kan snakke så meget om, fordi det er sådan et projekt før, at... En serie, sådan, før vi kan sidde og chille til Netflix eller whatever, så er der jo årsproces i sådan noget. Ikke? Så der er en instruktør, der kontaktede mig om, at hun godt ville lave en trailer til en serie, hun vil lave. Og det var så den, vi skød her i weekenden. Og det er sådan action. Okay. En miljøaktivistisk action. Okay, griner. Det tror jeg godt, jeg må sige. Okay. Sygt. Hvordan var det så i forhold til... Musical. Ja, det vil sige det. Det var sindssygt fedt. Altså, og det var sådan, jeg snakkede med min medspiller om, at altså, jeg føler ikke rigtigt, at jeg sådan skal gøre noget. Det kommer bare af sig selv. Okay. Og det var bare pissefedt og sindssygt hårdt. Altså, jeg er helt smadret i dag. Okay, nå, så du udførte selv stuntsen, eller? Ja, vi havde så en af de andre spillere, han var så stunt-koordinator. Okay. Så det var rigtig rart. Okay. Ja. Men som skuespiller, ikke? Ja. Er der nogen, laver man nogle lyde, eller er der nogen forberedelser i forhold til, når du skal ind til en scene? Er der noget, du... Ja. Hvordan gør man? Det er meget, jamen det kommer ind på hvad, men det er meget mindset. Okay. Altså, og det er det meste i livet jo, det er mindset. Altså, sidder man og snakker sig selv i spejl, hvad gør man? Jamen jeg tror egentlig, det er sådan, altså for eksempel, hvis man nu skal være... hvis man skal, jamen, altså, giv mig en følelse. En følelse? Okay, ja. Hvis du skulle, kan du cry on demand? Ej, ikke lige nu. Okay. Men jeg selv er, hvad jeg ville gøre, hvis jeg skulle cry on demand. Så ville jeg sådan stå for mig selv lidt på set, og sådan gå ind i mig selv, sådan meditere, og sådan gå ind, og så ville jeg prøve at tænke på, sidst jeg var fuldstændig broken. Okay. Og så ville jeg gå ind og tænke, hvordan føles det i kroppen? Mm. Og så vil jeg ligesom gå med det. Så jeg narrer mig selv, ikke? Det er sådan en selvhypnose-ting. Okay. Ja. Og det gør du også, hvis du skal have en eller anden smil på læben, eller et eller andet, og tænker du noget positivt, eller hvordan? Jamen, så det er jo tit lidt lettere, fordi, eller i hvert fald, hvis man har det godt med sine medspillere. Ja. Hvis man er på et dårligt sæt, det sker så ikke så tit. Så kan det godt være, at der skal man lige... Ej. Ja, men der er det tit lidt lettere, ikke? Okay. Altså, ja.
Okay, nu har du set, du har været med for eksempel i Sorte Kugler. Ja. Du har arbejdet med Anders Mattesen så, ja, ikke? Ja, ja, ja. Hvordan har det at arbejde med ham? Hvordan er han? Er han meget professionel? Griner han, eller hvordan er det? Han er jo lynintelligent. Ja. Og altså, jeg var jo sådan lidt starstruck, fordi... Okay. han er bare sindssygt dygtig, og han er enorm, altså en god kollega. Han er en virkelig sød kollega, og opmærksom og lyttende, og ja, lynende skarp, altså. Ja. Og så var det bare sjovt, altså det er jo en virkelig sjov film, ja, ja. Så vi havde det ret. Altså, ja. Jeg kan forestille mig. Jeg har faktisk også noget, jeg gerne vil spørge om, fordi at... jeg kan se, at der er flere og flere danske kunstnere, som begynder at gå mere internationalt. Mm-hmm. Altså nu ser vi eksempelvis med Dar Salim også, ja, og Frank Hvam og alt muligt. Processen, altså det lyder jo hårdt, det lyder jo svært. Er det virkelig det? Ja. Det er det? Ja, det er det. Det er det. Den der heldige historie med, så blev man lige spottet på gaden, og så fik man bare lige sådan en... Ja. Med Tom Cruise, eller det ved jeg ikke, hvorfor jeg lige nævnte ham. Men, altså. Er det drømmen? Nej, altså Scientology, Psycho, undskyld, respekt. Ja. Altså han er jo en dygtig spiller, men han er jo bare... Ja. Ja. Ja, det kunne vi snakke længe om. det synes jeg er super creepy. Men det var bare for at snakke levels. Ja. Altså, det er jo næsten uhørt. Altså det handler om hårdt arbejde, og det handler om gode kontakter og held. Ja, og det man bare ikke altid herover. Okay, okay. Så det er tit de kollegaer, jeg har, som altså for eksempel der, altså det er jo sådan noget, så har man en god agent, som kender en agent i London eller LA, og så på den måde... Jeg synes bare, det er blevet lidt en trend på en måde, ikke? Ja. Altså man ser nogen i nogle store film, ser Game of Thrones, som du også altså, nævnte. Det er blevet lettere, det er vanvittigt, end det har været, ja, okay. Vil jeg sige. Fordi at verden på en måde er blevet mindre, fordi at der er internet, og der er hele tiden underholdning. Vi bliver hele tiden underholdt. Det er præcis. Altså så på den måde er det blevet lettere, fordi der er hele tiden brug for nye, dygtige spillere. Mm. Så. Men jeg kommer også i tanke om, når man nu er skuespiller, altså eksisterer typecasting? Hvordan er det? Mener du det? Yeah, også som kvinde? Åh, oh, ja. Yeah. Fortæl, hvad siger? Jamen altså, nu er vi jo en periode, hvor at tingene ligesom bliver ændret. Ja. Husk, tak og lov. Der er, jeg har nogle rigtig seje kollegaer, der har lavet det her, der hedder Et Større Billede, hvor de snakker om etnicitet og seksuel orientering, og også folk med handicap også skal have lov til at spille roller. Der er kæmpe meget rør i vandene. Men for eksempel, altså som kvinde, i hvert fald for 10 år siden, der var det sådan... Så havde du en god periode fra, at du var slut-teenager, til du var midt-slut-20'er. Så var man poppen-agtig, eller? Jamen, så kunne du spille hende den smukke, unge sekretær, eller et eller andet. Så kunne du være hende den søde, dumme, sexede, måske lidt nørdet, og det var det. Ja. Og så kom du ind i morperioden, hvor der bare er ingen roller, i hvert fald for 10 år siden, det bliver bedre. Og så kommer du ind i mormorperioden, og det er det. Okay, vildt nok. Shit. Ja, så det findes, men altså, jeg synes, vi er inde et sted nu, hvor at der bliver brugt rigtig meget op. Gud skal takke lov. Det bliver bedre så? Det bliver bedre. Okay. Ikke blevet endnu, men det bliver. Tror du så også, at det kan eksistere hos minoriteter, at man lige skal spille ham der i Grønland eller i taxa eller et eller andet? Ja, det gør jeg jo. Jeg husker, jeg spurgte på et tidspunkt, Christoffer Læsø, sådan, hvordan, altså, og så var han bare sådan, der skal er det Ibo TV? Ja, det er meget. Men altså, der sker jo ting nu, fordi altså, hvorfor skulle man ikke kunne spille en familiefar, fordi at man kommer fra Iran? Eller altså, hvorfor skal der hele tiden være en forklaring på, eller hvorfor kan man ikke være en grønlandsk kvinde, der du ved, er chef eller et eller andet? Hvorfor skal der hele tiden være en forklaring på etniciteten? Ja, men hvis jeg nu skulle være Jones advokaten til det, er det ikke bare nemmere at få en eller anden med pakistansk rødder til at spille købmanden? Altså, er det ikke... altså, jamen, tænker du på fra producentens point of view? Eller? Jamen, jeg tænker bare generelt, det her med... Folk begynder at sige det her med typecasting og så videre og så videre. Men er der ikke noget sandhed i, at hvad hedder det, det er lidt nemmere at bare sætte folk i de roller, hvor... Der er nogle fordomme omkring. Det kan jeg godt føle. Men det kan også være noget med... Så ændrer vi jo ikke en skid. Lige præcis. Altså, men det fordi, kan... Nå, sorry. Nej, undskyld, men for eksempel, så kunne man jo så sige, så lad os prøve at tage et view på, okay, hvis vi så caster en pakistansk mand til at spille grønthandler, jamen så lad os se, hvad for en liv har han så. For han er jo ikke kun en grønthandler. Ja. Han har også en familie, ikke og klar. Et familieliv, og et indre liv, og en spiritualitet, og en psykologisk, du ved, proces. Ja. Så lad os se det. Altså. Det bliver for firkantet. Ja. Ja. Men altså. Der er også en anden problematik, at man måske kun får sådan nogle roller, hvis man har den her profil, ikke?
Det kunne også være et problem med sig selv, ikke? Jo, altså, der er der masser af mine kollegaer, især mandlige kollegaer, og sådan, du skal spille gangster, fordi du er anden etnisk herkomst. Ja. Hvorfor kan jeg ikke spille universitetsstuderende? Ja, lige præcis. Det er jo så langt ud. Ja. Okay. Så fremmer du også en fordom, kan man sige. Også det her med kvinder, det er kun unge kvinder, der kan være se godt ud, og hvis du er ældre, så du bare være mormor. Ja, du altså kan kun være mormor, ikke? Og bag kager i køkkenet. Ja, det er vanvittigt, Men nu har jeg set, du også med i en række forestillinger. Altså lige før du forestiller, ikke? Du kan ikke være totalt griner her, sådan der, en gammel mormor-mafia-serie, eller et eller andet. Var det ikke i Mr. Robot, hvor at, nu, spoiler, hvis du ikke har set Mr. Robot, så spoiler jeg lige, så... Skip. Har I set Mr. Robot? Nej, altså jeg ser kun Bollywood, så... Er det rigtigt? Du må komme med nogle anbefalinger. Ja, okay, jeg har rigtig mange. Jamen, det, jeg glæder mig allerede. Nå, men i Mr. Robot, der på et tidspunkt, så møder han sådan en hacker, bossen over dem alle. Og det er en koreansk transseksuel. Okay, griner. Det synes jeg var så fedt, fordi det var sådan... Okay, jeg troede, det ville være sådan en lille, tynd, nørdet, hvid dreng med briller eller et eller andet. Og så er det sådan en super selvsikker koreansk trans. Det synes jeg var vildt fedt. Okay, så du bryder lidt med det her. Men jo mere vi bryder med Mr. det. Mr. Robot, okay. Ja. Jeg har set lignende sådan rolle i, hvad hedder den nu? Alice in Borderland. Ja. Med sådan en rigtig, rigtig sej... Nå, okay, men det er også en spoiler. Det er altså i hvert fald noget i samme stil, hvor man bare tænker, okay, shit, og det er faktisk meget sejt, at du ved, man havde ikke lige regnet med, at det var den her slags person, men så det er også noget, hvor man går op med nogle fordomme, man nu har, så det synes jeg er fedt. Ja, mega vigtigt altså. Nu har jeg set, at du var med i en række forestillinger. Ja. Hvor du stod på scenen, Dirty Dancing blandt andet. Er det fra Vild med Dans, eller hvor kommer det fra? Altså, jeg tror faktisk, jeg fik Dirty Dancing efter Vild med Dans. Er det rigtigt? Okay. Så jeg tror, det var fordi, at... Gik hånd i hånd. Teaterchefen der, ikke? Han havde set fjernsyn, så var han sådan... Hende skal jeg sgu da bruge. Grineren. Ja. Hvordan er det i forhold til film og stå på en scene? Er det federe? Det er jo bare to forskellige energier. Det er, sådan, tit, når folk spørger, hvad vil du helst? Så sådan, jeg vil gerne begge dele, fordi jeg elsker begge dele. Det er lidt ligesom, når man spørger en forælder, kan du bedst lide din ældste eller din yngste? Ja, selvfølgelig. Altså, det er også to ret forskellige teknikker, fordi du bliver nødt til hele tiden at sådan være opmærksom på, hvor er publikum henne. Fordi hvis de keder sig, så skal du måske gøre noget andet, end det du gør, fordi det virker åbenbart, ikke? Okay. Det er mere direkte, altså, ikke? Det er meget mere direkte. Altså, det er helt vildt fedt. Altså, det der rum, der er. Der er jo sådan en energi i en teatersal, som der ikke findes andre steder. Jo, måske til en koncert, men det er bare noget andet i teater. Altså, der er bare sådan... elektrisk energi. Ja, okay. Jeg er også fan af teater, kan Okay. Men er det, fordi jeg læste også, at du er barn af skuespillerforældre. Ja. Altså, er det både der, det hele? Er det hele der kommer fra? Ja, fuldstændig indoktrineret. Altså. Okay. Ja. Nej, men jeg har været med på teater, før jeg var lille. Altså, det var sådan... Og så en dag, så tænkte jeg, gud, hvor det kunne være, det var fedt at være skuespiller, fordi så klæder man sig ud hele tiden. Ja. Og børn kan jo godt lide at klæde sig ud. Ja. Så det var sådan... Det var mit regnestykke, egentlig. Okay. Jeg vil gerne vende os lidt tilbage til det her med Vild med Dans. Hvordan var oplevelsen der? Jamen det var faktisk en ret rørende oplevelse, fordi jeg havde set halvandet afsnit Vild med Dans, da jeg sagde ja. Okay. Jeg var ikke fan. Altså der er jo mange, der er med i Vild med Dans, som bare elsker det. Jeg har bare ventet på det hele mit liv. Jeg var sådan, jeg synes det var... Men du blev bedre til at danse, gjorde du ikke? Jeg blev bedre til at danse. Men du ved, jeg var super bange, fordi jeg synes, det var meget poppet og mainstream, og jeg var sådan, ej, jeg er kunstnerisk. Ja. Jamen altså virkelig, ikke? Og så det sjove var, at i virkeligheden er det noget af det mest rørende og ærlige, jeg nogensinde har lavet. Fordi det er, sådan, det er jo det, vi har gjort altid. Vi har underholdt hinanden. Mm. Og fået hinanden til at glemme hverdagen, og det gør Vild med Dans jo. Okay. Selvom der er paljetter og 10 lag. Så du fortrød det ikke? Overhovedet ikke. Det var så fedt og meget rørende. Altså, og så er det det er jo tit, altså uanset om man laver film eller teater, så er det en holdindsats. Ja. Det er også derfor, jeg tidligere nævnte det der med dem bagved, fordi de er jo sådan, altså de er ligesom foden af bjerget. Altså. Og det hold, der er på Vild med Dans, det er bare så stærkt. Altså, man kalder den familien, når man er derude. Okay, det er bare sådan, det er meget rørende. Men er det hårdt? Sygt hårdt. Jeg gik jo fra at træne
0 til at træne 3 timer hver dag. Wow. 3 timer om dagen? Timer. Hvad har du danset, og hvilke stil har du? Åh, skal vi se, om jeg kan huske det. Altså, cha-cha-cha, vals, quickstep? Quickstep. Der var ikke en hurtig kroatisk folkedans eller noget? Nej, det var også det. Vi havde en Bollywood-dans. Mener du det? Okay. Yeah. Okay. Yeah. Yeah. Så er det, jeg blev ikke glad med. Du skal ind og tjekke, yeah. Så vil jeg se, hvad du synes. Okay, sjovt. Ja. Tror du, Daniel kunne vinde en vild med dans? Jeg skulle lige til at spare det. Jeg tror det godt. Nej. Tror du det? Lad os lige se nogle af de moves, Daniel. Skal nok tjene der kvinde. Hvordan er det, når man skal lige gribe hende og så ned? Det tror jeg godt, du kunne. Mener du det? Ja, det tror jeg godt. Lad smille sammen, så. Jeg kan ikke være med igen. Kan man ikke det? Det går helt galt, hvis jeg skal danse. Hvorfor ikke, man? Cha-cha-cha, hvad kan du sige? Bollywood. Men kan man ikke deltage igen, hvis man har prøvet? Nej, det kan man ikke. Nej, så er du ude. Ej. Man må aldrig igen. Nej, så må man aldrig igen. Så gør vi dig og mig sammen. Ja. You and me against the world. Jeg ringer til casterne for dig. Griner. Men nu ser jeg også, du har været ambassadør for en række NGO'er. Ja, det er meget stolt af. Hvor kommer det aktivisme og den interesse fra? Jamen, den kommer nok fra min far. Okay. Altså, min far, han er meget retfærdigt menneske. Altså, jeg kommer fra sådan et hjem, hvor at når mine forældre ikke var på arbejde på teateret om aftenen, så var der TV-avis. Og min far, han ytrer sig meget om, ja, hvad okay. sker i verden. Og jeg har aldrig været i tvivl om, hvis der var noget, der var uretfærdigt, fordi så sagde min far noget til det. Så jeg tror ligesom, den er sådan indbygget på en eller anden måde. Og så, da jeg ligesom startede som skuespiller, der var jeg meget, og det tror jeg også for tiden, altså, der var jeg meget sådan, det skal jeg ikke snakke om, jeg skal ikke blande mig, jeg skal bare lave mit fag, og sådan, ligesom være der. Og så på min Facebook, min private Facebook, der begyndte jeg at lægge flere og flere ting op, hvor jeg kunne mærke, det her, det kan ikke være rigtigt, at det ved jeg ikke. Altså, der er jo sindssygt mange ting, som jeg går op i. Der er så meget uretfærdighed. Der er så meget, vi skal gøre noget ved, ikke? Og der begyndte jeg at dele mere og mere, og satte mig mere og mere ind i tingene. Og så på et tidspunkt kunne jeg mærke, at jeg savnede det på min offentlige Instagram. Okay. Hvor at jeg har et ret stort talerør. Og så tog jeg det valg at begynde at dele ting. Og så var der så nogen, der var ret opmærksomme og hev fat i mig. Og så tænkte jeg, nu er det nu. Vi altså, gør det. Jamen prøv at høre, hvis man har en stemme, hvorfor skal man så ikke råbe op, når man ser noget, der er wrong? Altså, det er smukt. Men har du fået noget backlash på det? Altså, tror du, at du har mistet følgere, fans, venner? Fordi jeg har ikke mistet venner. Okay. Altså, jeg er nok ret segmenteret med mine venner. Okay. Altså, der jeg tænker bare, hvis man går for lidt underholdning, så måske lidt mere syg, så er der nogen, der kan... Jo, jeg tror måske, at der er røget en herre fru hakkebøf i svinget. Ja. Men det har jeg ikke så meget mod. Nej, altså, okay. Ja. Det gør mig ikke så meget. Keep doing your thing. Det er smukt. Thank you. Men videre over til noget måske lidt personligt seriøst. Nu læste jeg noget med en drukne ulykke med dine venner og børnene. Ja. Hvad gik det ud på? Og jamen det var, det lagde jeg også på Instagram. Ja. Fordi altså, og tit når jeg har noget personligt, der er hårdt, så lægger jeg det ikke på Instagram. Men det her, der var sådan, det her det bliver jeg nødt til at komme ud med. Vi var, mig og min veninde mødtes tilfældigt til et eller andet børnearrangement. Jeg havde min 5-årige datter med, og hun havde sine 2 med på 8 og 11. Og så var vi ude ved bryggen, og så gik vi ned, og så hoppede de i vandet. Okay, det var på bryggen? Det var på bryggen. Okay. Det var på Amager Strand, okay. Sorry. Jeg holdt hele tiden øje med min datter, og hun på det tidspunkt havde hun ikke lært at svømme, så hun gik bare i vandkanten. Hele tiden holdt øje, ikke? Og jeg havde allerede sådan lidt dårlig samvittighed, fordi at der er den der, børn må ikke bade alene. Og så sad vi og snakkede, og så kiggede jeg på min datter. Okay, hun er der. Sådan det der forældre-tjek, ikke? Hvor er bare noget bip-bip-bip der. Og så kiggede jeg, så hendes unger var løbet sådan den vej, og så var jeg sådan, hvor er de? Hvor er dine henne? Og altså seriøst, hun havde kigget væk i 4 sekunder, okay. Og vi kunne ikke se dem. Hold okay. Og så gør hun det, som man jo skal, når man er forældre. Hun reagerede med det samme. Hun rejste op og styrte ud. Det, der var uhyggeligt, det var, at der var ingen, der reagerede. Og jeg vidste heller ikke rigtigt, hvad jeg skulle gøre. Det var i chok måske, ikke? Jamen, jeg tror, at de andre på stranden, de var sådan, hvorfor løber damen ud med tøj på? Altså, der var ikke rigtig nogen, der sådan lavede det der link til, på den måde. Så folk var bare sådan helt passive. Og jeg vidste ikke, hvor meget jeg skulle gøre, for jeg ville heller ikke gøre, at min datter
gik helt i panik. Så jeg ville heller ikke stå og skrige. Og, nej. Men vi kunne begge to, den der intuition, man har, den var sådan, der er noget helt galt. Så kom hun ud til dem, så var de kommet ned sådan en ravlehul. Hold nu kæft. Og hendes yngste dreng, han kan ikke svømme. Og så da hun kom ud, så røg hun ligesom også ned i det der ravlehul. Så var der en mand, der sådan til sidst så dem og hævde dem op. Ja. Og der skete ikke noget, der var ingen, der druknede, men de var tæt på. Og så det, jeg delte, det var, at det, man sjældent ved, og det vil jeg så anbefale nu, hvor vi har nogle lyttere med, gå ind og kigge på det på YouTube, fordi at drukneulykker ser ikke ud, som de gør på film. Altså, hvad mener du med det? Der mener jeg, at når du ser en film, og folk er ved at drukne, så plasker de og skriger og råber, og det ser vildt ud. Ja. Mm-hmm. Det gør det ikke. Det er uhyggeligt stille. Fordi det, der sker, det er, at kroppen går i panik, og så låser den, og så ligger man ligesom med armene i overfladen, og kan ikke finde ud af det. Og så gisper man, og så kan man ikke råbe. Så det er en uhyggelig stille død. Amen. Og det var det, jeg ville dele, fordi jeg var sådan, det tror jeg ikke, der er nok, der ved. Okay. Altså, og der ville jo have været nogen, der havde været opmærksom på det, hvis der var flere, der vidste. Ja. Så ja. Ja. Jeg vidste blandt andet ikke. Okay. Det, nej. Det giver jo virkelig bare overhovedet ikke mening nu, når man ser det i film, jo. Nej. Men heldigvis skete der ikke noget, kan man sige. Der skete ikke noget, men shit, altså vi var så rystede alle sammen bagefter. Alle børn græd jo, og min veninde græd også, og jeg valgte at vente med at græde, fordi jeg var sådan, der var en, der bliver nødt til at holde sammen på det her, ikke? Ja. Men altså, vi fik hjælp og alt muligt, ikke? Så, okay. Shit, mand. Ja. Ja. Ja, det er godt at høre. Men nu har du været kort med i Klovn, så jeg, ikke? Har du så? Jeg har skudt det. Jeg skal jo være lidt seriøst, lidt sjovt, ikke? Hvordan du går fra druk til Klovn? Jeg prøver, ikke? Altså, arbejder du så meget sammen med Frank Varm og Kasper Christensen, eller? Skal jeg være kontakt, eller hvad? Nej. Jo, hvorfor ikke? Ej, det skal da så meget, dem her. Ja, det går jeg kreder 100%. Ja. Frank Varm har faktisk kaldt mig for en idiot. What? Ja, ja, hvorfor? Fordi vi er kommet til at cykle ind på sættet af Klovn til folkemødet. Vi skal lære med noget, altså. Det skal lige rette på, det der. Frank. Jeg skal lige give dig noget. Frank, det er dig, der er en idiot. Ej, altså vi arbejder kun sammen. Det er jeg faktisk ikke arbejdet sammen med dem siden. Det, ja. Okay, det er bare, jeg vil bare høre, om det er anderledes i virkeligheden. Nej, altså milepæl. Nej. Okay, Greta. Altså, det var ikke en milepæl. Jo, det var. Nå, okay. Fordi der var ret ung, og på det tidspunkt søgte jeg stadig ind på skuespillerskolerne, og så det var sådan en ret stor ting at få den. Ja. Og, altså, det var jo sygt hypet. Ja, selvfølgelig. Og Sneer to No Happiness, jo. Det var også kæmpe stor. Alle snakkede om det, seriøst. Jeg gik i skole i Hellerup, og alle var bare sådan, der er 29.00 Happiness og sådan noget. Nej, men kunne I lide det? Fordi jeg var sådan, er det her virkelighedstro? Jeg føler det ikke, men okay. Alle elskede det i hvert fald. Det, i hvert fald legendarisk, ikonisk, ikke? Det var stort på det tidspunkt, ikke? Ja, det var det sgu, ja. Skal vi gå? Er det tjekket det hele? Altså, jeg var det her. Jeg ved godt, det er dit job, men altså alligevel, wow. Selvfølgelig, man. Oh my god, ja. At være godt forberedte. Ja. Google, YouTube, Instagram, vi har det hele. Lad os sige, A-moves her. Jeg lukker min Twitter-konto, så kan du ikke tjekke. Har du gjort det? Jamen, det var fordi Elon købte den, så var sådan, og så var der noget med, at man skulle betale penge, og den var blevet sådan helt republikansk. Og okay. Så det var slut. Ej. Så var sådan, vi ses. Ja. Skal vi gå over til spørgsmål nu? Ja, lad os gøre det. Vi har et koncept, som hedder De Fem Hurtige. Okay. Så vi stiller nogle hurtige spørgsmål, og så er det bare et ja-nej, eller sandt eller falsk. Nå, okay, det er ikke sådan det første, jeg... Okay, ja, nej. Okay, ja-nej, sandt eller falsk. Okay, sandt eller falsk, sådan en statement, og hvis du gerne vil uddybe det, skal du være velkommen til det også. Okay, ja. Ja. Jeg er helt spændt. Er du klar? Det er, ja, okay, jeg er klar. Okay, vi starter bare stille og roligt. Jeg har grineren på, så ja, okay. Vi starter stille og roligt, okay? Det er godt, vi giver dig 6-7 spørgsmål, vi ser lige på det. Fem hurtige, så faktisk er 7. Ja, lidt remix, ikke? Ja. Okay. Der er en rolle, du har fortrudt. Sandt eller falsk? Sandt. Er det rigtigt? Ja. Men det er heldigvis ikke en, der er så mange, du ved noget om. Okay. Og af respekt for dem, der var med til at lave den, så vil jeg ikke... Okay, selvfølgelig. Ja. Det er helt fair. Okay. Nu vil jeg sige, at du er meget aktivistisk. Mm. Du bliver politiker en dag. Nej, det er falsk. Hvorfor?
Der er faktisk rigtig mange ting i, hvorfor. Okay. Altså, der er jo også der er jo det der med, og det er jo sådan et problem, vi alle sammen skal løse, fordi der er jo bevist, at jo, når du får magt, så ændrer din hjernestruktur sig, og så bliver du mindre empatisk. Det skal okay. du ikke sige til os. Det er ikke godt. det er sindssygt, ikke? Fordi det er derfor, alle politikere bliver nogle fuckhoder. Mm. Fordi at de får for meget magt, og så ændrer deres struktur sig. Men det giver mening. Altså, er det ikke uhyggeligt? Men er det bevist? Det er bevist. Okay, vildt nok. Jeg kan ikke lige komme med, du ved. Nej, men vi kan se det på folk, jo. Altså, det sker. Altså, og det, så derfor vil jeg... Altså, og jeg tror også, jeg vil blive for... Når jeg bliver rigtig vred, for eksempel om noget med uretfærdighed, ikke? Og hvis jeg skulle diskutere med en, jeg var helt uenig med, jeg ville ikke kunne tage det ikke personligt. Ja, ja. Jeg ville blive så rasende, og... Altså, kender I ikke det, når man er så rast, så man ikke kan diskutere? Ja, det er klart. Altså, nej. Du vil ikke kunne holde den super tone, måske? Nej, det vil jeg ikke. Ej, jeg vil bare være helt rast hele tiden. Gå ned med stress i løbet af 5 år. Altså. Også derfor, de ser så gamle ud så hurtigt, politikere. Ja. Mm. Altså. Jeg tror også, det er et hårdt arbejde, ikke? Jeg tror, det er 24-7, jo, du ved, fra morgen til aften. Ja, ej, jeg har et barn. Og de vildeste politikere er jo dem, der kan sige de sygeste ting og bare have stone face. Ja. Det er crazy. De kan bare sige, at jorden er firkantet og ser helt normalt ud, og alle indvandrere skal til Grønland. Og, altså, det er sådan noget der jo. Jamen, det er jo sindssygt. Altså, det er også, der burde også være sådan en eller anden... der burde jo være en psykologitest. Altså, sådan, er den her person sindssyg eller hvad? Altså, jeg tror, der er ret mange, der vil... Ud, ja, helt ærligt. Okay. På en helt anden struktur, det ville være super fedt. Okay, ifølge IMDb er Shawshank Redemption den bedste film i verden. Sandt eller falsk? Falsk? Men altså, den er da... Hvad er din bedste film så? Det er fandme svært. Det, kommer, det er lidt ligesom, hvad er din yndlingsfarve? Det kommer an på, hvad for en dag det er, ikke? Okay. Altså, okay. Jeg ved ikke engang, om det er orange i dag. Det kan ikke være godt for dig. Den er rigtig god. Den er rigtig god, og det er jo en Stephen King. Den er baseret på en Stephen King, og det er jo bare godt håndværk. Okay. Altså, og den handler jo også om retfærdighed, må man sige. Altså, men jeg vil da sige, den er på, den er nok på top 50, tror jeg. Top 50, okay. Min personlige top 50. Send din liste en dag, skal jeg nok det lige. Gør jeg. Okay. Det gør jeg. Okay. Nu kommer vi ikke så meget ind på det. Men du vil hellere vinde en pris for skuespil, end en pris som instruktør. Helst for skuespil, fordi det er det, jeg har været i gang med i længst tid. Jeg har jo forløbet kun instrueret ingenting. Okay. Hvordan var det? Det var fedt. Altså, jeg havde det faktisk sådan lidt, jeg skal lige knibe mig selv i armen-agtigt hele dagen, fordi det var, jeg følte mig meget hjemme på den hylde. Okay. Altså, det der med at have et overblik og stole på, at hver afdeling ligesom gør det, de skal. Og så, altså, instruere skuespillerne, det... Ja. Fordi det er selv blevet så meget, så jeg ved, hvad man ikke skal gøre, og hvad man skal gøre. Ja. Jeg følte mig enormt meget hjemme på den hylde, så det håber jeg, der kommer mere af. Ja. Altså, ja. Det håber vi også. Mega fedt. Måske en film med os. Ja, det gør vi da. Bare lige Asch og mig i Grønland, der var i taxa. Vi laver en film, hvor I er 2 universitetsprofessorer, og så laver vi et eller andet. Let's do it. Ja, eller du skal være tangolærer. Hvad? Du skal være tangolærer. Okay. Du skal være universitetsprofessor. Ja. Så skal vi lige finde ud af plottet. Og så går vi til yoga. Ja. Ja, I går til yoga, og... Vi går til ballet. Du går til ballet. Du går til ballet. Ja. Ja. Okay. Ja. Sidste, okay? Asham bliver den nye Dar Salim. Sandt eller falsk? Der er kun én Dar. Hver dag, selvfølgelig. Er det en hensyn til, at jeg er ved at blive skaldet, eller? Nej, det ser da meget godt ud, den der. Jeg har ikke noget med det der hår der. Skal vi rykke over? Jeg havde en hår ind til sidst, men jeg tænkte, der måske lidt tavle. Nej, kom med det jo. Hvad er det? Ja, du kan ikke. Nej, det bliver for personligt sådan noget. Nej, kom nu. Kom nu, okay. Klipper du ud, hvis det er. Vil du på date med mig? Nej, det er fint. Skal vi ikke... Okay. Nej, kom nu med vi det. Vi klipper bare ud, hvis du ikke vil have det, okay? Okay. Du stemmer venstreorienteret, sandt eller falsk? Nej, det skal du ikke. Nej, det er jo sandt. Altså, der skal meget segmentering til. Ja, jeg er ret rødgrøn. Okay. Jeg tænkte dig. Altså, det er jo ikke noget, jeg sådan nogensinde har sagt, sådan, hvad jeg har stemt.
Men det tror jeg ikke, man skal segmentere meget for at regne ud. Okay. Ja. Fair nok. Hvad hedder det? Vi vil gerne gå videre til næste indslag. Ja. Det er fordi, at vi har sådan en sweatshirt her. Og der vil vi gerne, hvis det selvfølgelig er okay med dig, gerne blive en autograf. Ja. Kan vi gøre med alle gæsterne? Alle gæsterne. Wow. Men, hvad hedder det? Asham har været lidt dovent, fordi i midten, helst ikke i midten. Helst ikke i midten. Men hvorfor er det også mit ansvar dog? Fordi vi skal have et logo på. Vi har ikke gjort det nu, vi har haft. Jeg ved ikke, hvor mange gæster. Ej, det er det bare blevet en ting, ikke? Så skal man næsten tage overarmen, ikke? Kunne det ikke være meget fedt at tage overarmen? Jo, gør det. Altså, så skal man jo lige folde den på en anden måde. Hvor er mit strygejern? Ej, nå. Ej, hvor fedt, I ikke har fået lavet det logo endnu. Det kan jeg godt lide. Det skal vi lige have. Men det skal helst gerne være på altså ved fronten. Her? Må man ikke gøre det herop? Det er mere, fordi vi vil gerne ramme den ind på et tidspunkt. Jamen, nå, godt være på armen, der er ikke nogen, der skal bare vinde den. Nej. Jeg troede, der var en af jeres lyttere, der skulle vinde den og sådan gå rundt med den. Måske, hva'? Altså, hvem ved? Det troede jeg. Nå, men så vil jeg da. Nå, så, altså, det må godt være på armen. Det skal bare være, så man kan. Nej, det er fint. Ja. Jeg forstår det. Hvor lægger du logo på, Asham? Skal vi se her. Jamen, det er hårde tider. Det er bare sådan det der to-do, der hele tiden ryger nederst. Men det er også sjovere nu jo, at der ikke er logo på. Det er klart. Altså, folk kan komme op til os og spørge, hvornår kommer der logo på? Er det rigtigt? Ja. Nå, ja. Nu er der i hvert fald en til. I skal også have det broderet, så skal jeg broderet alle de her flotte underskrifter, ikke? Det kunne være fedt. Og det er meget. Hvad det betyder? Ja, selvfølgelig. Mega fedt. Okay, videre til. Hvis der, hvad byder fremtiden på? Nogle afsnit kommentarer? Forhåbentlig byder vores allesammens fremtid på Peace, Love and Harmony. Yeah. Ja, og jeg skal så lave musical igen. Vi skal lave Dirty Dancing for 4 gange. Er det rigtigt? Okay. Okay. Ja. Vild med dans og Dirty Dancing 4 gange, hva'? For 4 gange, mand. Ja. Ja. Ja, så jeg skal have hård træning igen. Ja. Okay. Fedt, fedt. Ja. Men til det, før du går herfra, så er der lige én ting, fordi nu har du også, du er skuespiller, du har lavet musical, du har med klon, og altså, du er a person, ikke? Ja. Og så tænker jeg godt, du kan tage den her opgave til dig og faktisk fuldføre den til perfektion. Ja. Daniel har en ting med at sige en lyd, som vi har i vores introvideo. Kan vi lige lave den? Mener du det? Ja. Okay. Jeg vil høre, om du kan lave det samme, at kopiere den. Fuck, man. Er du klar? Ja, okay. Er du klar? Du er skal det sige beatbox? Nej, det er bare en lyd. Det er ligesom det er et udråbsord. Okay. Sådan, når man laver en hyldest eller et eller andet. Du ser, noget ligesom fedt eller bred ymer, knæv og kar, så siger man det her, ikke? Okay. For eksempel, okay, så kommer Asham, så siger han, Daniel, jeg har lige vundet lotto eller andet. Ja. Så siger jeg, helle! Okay. Du bruger din strobe, mens du gør det? Okay. Ja. Okay. Det er fandme svært. Helle! Sej, okay, sej. Har du nogle afsluttende ord, før vi lukker og slukker herfra? Ej, det har fandme været sjovt. Ja. Tak, fordi I ville have mig. Ja, selvfølgelig. Det er også der takker. Det er en mega griner episode. Sygt griner, tak. Ja, det er jo crazy, han er crazy, han er. Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle sige, man. Tak. Mathilde, tusind tak, for at du ville komme forbi og give os lidt insight omkring, hvordan det egentlig er at være skuespiller under corona og alt muligt, og bare de fede ting, du laver til hverdag, så det har været mega inspirerende for os også, og så håber jeg også, der er nogen derude, som synes, du er mega sej. Nå, det tak. Synes vi i hvert fald. Og tak for afsnålet også, ikke?